være med til mig, til at gøre mig klar til at tage ud og fiske i havet et sted i 30 graders hedebølge. Det første, jeg tager med, det er det her. Det, som jeg hørte, der skulle blive rigtig godt derovre. Jeg kan rigtig godt lide den her side. Den er rigtig pæn. 2 stænger med. En til min bonusbar, som er den her. Med sådan en lille reje på. Mega fed stang med blåt snøre. Det kan jeg godt lide. Og mig med sådan en hjul her, grøn snøre. En sink. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Og så en helt normal krog. Og så, ja. Og det var det. Så her.